Næste kamp for gruppe eller for måtte 2. Gruppe A begynder med minus 77. Janus Holm vs. Christian Sørensen. Og lige efter det her starter vi gruppe B. Chris, gå ind og lave noget. Det her er præcis. Ulrik Jørgensen, Butterstab, Bødesvars er klar til starten på B på måtte 2. Så skal jeg ikke bombe den. Så det der hovedet ud, Chris. Har ikke noget. Han ligger der og kæmper for at få ikke noget. Du giver mig ikke det hovedet væk. Du giver det hovedet væk. Skå den en gang, Chris. Ikke det hovedet væk. Du kan gå på den der med det samme. Nej, nej, nej. Hvad er der på? Kig op igen. Kig op. Lad være med, at han kan forover. Kig op. Rejs op. Det her. Og så trykker vi det ud. Den der får han ikke, Chris. Han er kun en hånd. Og så hop nu. Hop. Hop. Og så tryk på de der knæ. Han har ingenting her. Og snart rydder. Bliv ved. Jeg vil kigge med. Så kommer jeg. Jeg kender på et knæ. Kig op. Hvad ser du? Ikke i hovedet. Ud med din arm, Chris. Begge arme ud. Hurtigt. Ja, så ser du sådan. Så på lort side. På lort side. Igen, underhug og besære. Sådan der, Chris. Så. Læg dig tungt på ham nu. Arbejd på den arm der. Arbejd på hans venstre og den højre arm. Han skal ikke have lov til at komme tilbage til halvgang. Så må du køre nord-syd. Køre nord-syd. Bare du kan bare få et løb på ryggen. Kom nu. Hvis næste gang du kommer til halvgang, så får du til at ligge helt ned på ryggen. Flat på ryggen. Og så passerer du. Ikke giv det hoved væk. Ikke giv det hoved væk. Tro på det. Ikke giv op. 10 sekunder, Chris. Pas på med det der, for den der arm til dig. Pas på med det der. Der er ikke mange sekunder, Chris. Nej, på det. Nej.